Jeg synes, det er noget værre noget, fordi jeg forstår ikke, at man ikke kan være tilfreds med sin egen krop. Man er sådan født og sådan, jeg er lært at opvokse med sådan, den krop, man har, så forstår jeg ikke, at man vil lave om på den ved at lave silikonbryst, alt hvad man nu har lyst til, fordi for nogle piger, der er det jo godt, fordi så kan de få deres, de har det jo godt med, at deres krop bliver smukkere, men alligevel det kan være farligt, fordi at det ikke er, det er ikke sådan normalt helt præcis at gøre imod kroppen. Det er fint nok, folk vælger selv, om de vil lave om på dem. Dårligt, fordi jeg synes, at folk ikke skal lave om på sig selv, men alligevel synes jeg, det er godt, fordi hvis de er utilfredse med sig selv, så de kan blive tilfredse med sig selv. Fordi de føler, de er grimme, og det ikke ser godt ud. Altså, jeg ved ikke sådan, om man kan sige, at man er lykkelig, vel? Men jeg tror, at den første periode, der har det sådan meget godt med sig selv, og så vil vise det frem, ikke? Men jeg tænker sådan lidt, at sådan indeni, så der er jo ikke nogen, der har det helt perfekt, vel? Sådan, så jeg tror ikke, at de er helt lykkelige, men de har det vel godt med sig selv, fordi nu har de fået lavet sådan noget, de har sparet penge på og sådan noget. Ja. De vil gerne være smukkere, og de vil rette nogle fejl, for eksempel rette ørerne ind eller noget andet. Fordi de ikke har det godt med sig selv. Jeg tror, at det påvirker dem rigtig meget, fordi at der er så mange ting, der kan ske på de sociale medier, at de ikke kan nå at reagere. Det kan give dem stress over, at der er så mange, der skriver til dem hele tiden. Jeg tænker, at de ikke har en særlig god virkning, fordi at de unge, det får dem til at ikke have særlig meget selvtillid, hvis de ser en pige med store bryster og push-up og sådan noget. Så jeg tænker, at det får dem til at føle sig sådan, ikke særlig meget, at de ikke har særlig meget selvtillid og sådan. Ja. Ej, jeg ved. Det har en ret dårlig virkning, tror jeg, fordi at hvad kan man sige, det kan godt være, at de tror, det er ægte eller sådan noget, og så vil de gerne selv prøve det, fordi at det kan godt være, at de også vil have sådan en krop, eller det ved jeg ikke. Fordi hvis nu man er tyk, og man ser nogen, der er tynde, så vil man måske godt se ud som dem, eller hvis man måske ikke har bryster eller sådan noget, og så ser nogen, der har store bryster, så vil de måske godt have lavet det om. Jeg synes, de er dumme, fordi det påvirker meget unges hverdag og udseende på sig selv. Jeg kan ikke lide kravene, modelkravene, fordi dem med former, de har ikke nogen chance. Jeg synes, de er dårlige, fordi at jeg synes ikke, du skal dømme en pige for hendes udseende. Det kan måske godt få dem til at få det dårligere med sig selv, fordi de ser andre, der sådan nærmest bliver lavet perfekte. Jeg synes, det er mærkeligt, at der skal være krav, fordi at man ser voldsomt en gang. Det synes jeg er dårligt, fordi at hvis man skal gå efter noget, hvis man ikke, man kan ikke ligesom gøre, at man bliver så høj jo, kan man ligesom ikke selv bestemme. Selvom man ikke sådan har alle modelkrav, og sådan, så kan man sagtens have et lykkeligt liv og være lykkelig med sin familie og sådan, den man er sådan. Ja. For eksempel skal modelbrugere ikke have så store krav til modellernes figur, fordi så kunne de bruge modeller sådan, med alle former i stedet.